Morten Kjær, du er klubchef i Dansk Svømmeunion, og nu står sommeren for døren, og vi skal i gang med at afholde nogle forskellige åben vand arrangementer, blandt andet Christiansborg Rundt. Kan du fortælle lidt om Christiansborg Rundt her i 2009? Ja, det er således, at det er 29. august om eftermiddagen med start fra kl. 12, at Christiansborg Rundt løber af staten i år. Så vi håber på en god solskinsdag, så vi kan få rigtig mange glade deltagere. Hvor lang er ruten? Den er på 2 kilometer. Det er således, at det foregår rundt om Slotsholmen, hvor Christiansborg ligger. Og der er faktisk lige nøjagtigt 2 kilometer rundt om der. Okay. Hvordan ser det ud med deltagerantallet i år? 600 var der med cirka sidste år. Er det det samme, I regner med i år? Vi forventer en stigning. Det er det, vi har set i tidligere år. Det stiger fra år til år. Men det ved vi jo ikke, og det kommer meget an på, hvordan den danske sommer den forløber, og hvordan folk har mulighed for at træne, hvis det er godt vejr, og forberede sig til sådan en præstation, som jo alligevel er en større præstation. Ja, nu siger du, det er en større præstation. Hvor dygtig en svømmer skal man egentlig være for at kunne være med? Jamen altså, vi lægger vægt på, at det er folk, som kan svømme, men det behøver ikke at være folk, som svømmer crawl eller butterfly. Altså bred brystsvømning er der sandelig også plads til ved det her arrangement. Og hvis man kan svømme på en time eller 5 kvarter, så er det helt fint for os. Kan du sige, om der er noget særligt ved Christiansborg Rundt? Altså er der et eller andet, som du sådan bider mærke i ved Christiansborg Rundt, der gør, at det er noget rigtig værdifuldt at deltage i, eller være inde og kigge på? Ja, vi har jo oplevet, nu er det jo 4. gang, vi laver Christiansborg Rundt, og vi har oplevet en fantastisk stemning og en gejst for deltagerne samt deres familier og andre tilskuere, der ser på. Så det summer simpelthen af liv sådan en dag, hvor der er Christiansborg Rundt, og hvor folk glæder sig og er stolte bagefter over det, de har lavet. Og der er også noget med, at de får en flot medalje, har jeg hørt. Ja, det er rigtigt. De første 3 år, der er det bronzemedaljer, man får for at gennemføre. Og nu i år er det 4. år, så der er nogen, der skal have sølvmedaljer i år. Og så kan man jo nok gætte sig til, om 3 år, så er der mulighed for guldmedaljer. Okay. Der tales nogle gange om, at vandet derinde i de kanaler, kan det nu også være rent nok? Hvad kan du sige om det? Ja, altså hvis ikke det er rent nok, så bliver der ikke svømmet. Det er helt klart. Og ellers er det jo sådan, så man kan fiske i Københavns Havn i dag, så som det var i gamle dage, hvor der var møgbeskidt, sådan er det ikke mere i dag. Okay. Må man egentlig svømme i våddragt? Ja, vi anbefaler faktisk, at man svømmer i våddragt, fordi det giver nogle komfortmæssige fordele med, at man kan holde varmen bedre, end hvis ikke man har våddragt på. Og så giver det også nogle sikkerhedsmæssige fordele, at man ligger godt i vandoverfladen i en våddragt. Det er lørdag den 29. august. Kan man tilmelde sig allerede nu? Ja, det kan man. Tilmeldingen er mulig på vores hjemmeside www.openwater.dk, og der kan man gå ind og tilmelde sig frem til 10 dage før. Vi lukker for tilmeldingen den 19. august. Altså den 19. august. Okay. Jamen, held og lykke med arrangementet. Tak for det.